Jeg har et spørgsmål. Hvad kaldte du egentlig sidste afsnit? Det ved jeg faktisk ikke lige. Det kan jeg ikke huske. Jeg synes altså, du skulle kalde det for Dirt House. Nå, ja. Og ja, Creepy Dirt House. Ja, Creepy Dirt House. Der er vi så lige renderet. Skal lige have fedt det her æg af? Helt seriøst, er det en af jer to? Nej, virkelig, jeg har ikke ingen. Nej, jeg har ikke været inde, og vi kan se, at om Anders har lavet det. På grund af videoer. Ja. Altså, hvis jeg ved, hvad jeg har gjort og lavet. Jeg ved virkelig ikke, hvor det kommer fra, det der Dirt House. Pisse. Altså, nu stoler jeg på dig. Hvem stoler du på? Nå? Dig. Ja. Tak. For en gang. Jeg hvis man ikke er så undmodsat, så bliver hun sur. Der har bare kommet... Nej, jeg bliver kaldt for en tøs. Yes, der kom en kylling! Fuck jer ud af de her æg her. Og to kyllinger. Sådan. Børn for the win. Okay, er der en, der kommer og være på eventyr sammen med mig, fordi der er kraftedeme mange... Jeg vil gerne med. Tag lige noget mad med så. Nej, jeg vil gerne med. Jeg har 19 stykker brød, og jeg er klar nu. Minekraft. Jeg kommer også. Man burde egentlig lave en sygdom, som hedder minekraft. Skal jeg tage noget mad med, eller hvad? Yes, I do that. Sådan der, ja, jeg har. Ej, nu bokker jeg ind i en blok. Jeg går lige ud og ind. Hvordan laver man egentlig en blok? Så venter jeg på dig. Sådan der, ja. Den ændrer man. Åh, den vil jeg dræbe. Ham vil jeg dræbe. Okay. Hvis du tager sådan, det var det enkelt. Ej, bare roligt, jeg er god til at dræbe ind og ind. Åh, facts. Nej, det ved jeg næsten. Så. Ej, man kan aldrig få lov til at bygge, uden der kommer en creeper. Kom herovre, par. Det er lidt snyder endermans, de både kan teleportere, og så har de så mange liv. Og de er også pisse stærk. Ja, de skader. Ej, fuck, så! Ja, jeg går lige over til dig. Jeg får lige lavet noget mad, og så kommer jeg. TP, Sally, Bare klik pil op. Nej, men jeg er jo lige gået ind og ud, så den er der ikke mere. Nå ja. Åh, thanks. Okay, jeg tager noget mad, så noget mad. Hvor er mine ting? Jeg har den. Den er bag Det er bare ind imellem, så kan jeg ikke se tingene. Nogle gange, så hader jeg virkelig, når kisterne lige delt op. Jeg kan virkelig ikke finde rundt i det. Ej, jeg vil så meget hellere på opdater, så over i jungle. Kom med. Hvor var jeg hen? Der er vist på mig over i jungle. Jeg kan vi ikke godt smide de der trammer? Hvad skal vi bruge det til? Ej, jeg laver sgu noget mad her. Jeg ved ikke, at jeg skal uden mad. Jeg har borg i træet. Nej, det kunne jeg så ikke. Au. Har vi din dejlige færd? Emil, jeg faldt. Hvor meget mad skal jeg lave? Lav bare en masse, så. Fuck, det der Dirt House. Det er virkelig creepy. Ja, det er faktisk pisse creepy. Men så tror jeg, det er en af dine venner, Anders. Ja, det kan også godt være. Åh nej! Åh fuck, det er en af dem. Fucking creepy det der, mand. Åh. Hvad fucking creepy? Huset sprang. Hvis det ikke er en af dem, så er Herobrine måske tilbage. Nej, det er han ikke, fordi vi ikke får ny opdatering. Åh, huset det sprang. Hvis Herobrine han lige pludselig dukker op på min skærm, så bliver jeg fandme pist. Så pisser vi sgu i bukserne. Åh, han er hæsje. Hold da vent. Jeg tror lige, jeg har set det der. Jeg synes lige, jeg så noget wooden planks herovre. Det siger du ikke. Altså, jeg har rimelig mange steder. Så lever jeg ikke i morgen. Hvorfor skal Minecraft være så creepy? Emil, vores hus er sprunget. Eller kan vi godt lige gøre det i dag? Seriøst. Jo, det må vi gerne. Prøv at høre, vi er fucking mange lige nu, hvis I ser med den her serie. Gør det ikke lige til dag, Anders? Vi er fucking bange. Det kan faktisk godt. Sådan der. Ej, vi er ikke bange. Ja. Men nu skal jeg så lige tænke på, at vores hus er sprunget, så jeg er faktisk lige i gang med at bygge det op igen. Hvad for mig, særligt? Undskyld, når jeg ser noget, så bliver jeg nysgerrig. Det var her, hvor jeg så i noget andet. Ender jeg, hvor du er? Jeg er oppe i træerne. Lige herovre. Bag dig. Au, hvad er der zombier? Ja, egentlig, ja. Det her. Der er zombier derovre. Virkelig mystisk. Hvor var det, så det? Så det lige herovre? Jeg tror ikke, der var noget. Nej, jeg parer bare ikke til fejl af, hvad jeg ser. Og hvis der var, så har jeg på en måde heller ikke lyst til at se det, faktisk. Nu kommer jeg ikke på ekspedition, fordi jeg skulle bygge. Skal vi ikke sige,
Men alt det der creepy skid, det er ved at bare stå. Nu når jeg kan være med i det der dejlige tur der. Fordi så har vi altid bevis på, at der er et eller andet. Anders, ja? Laver du ikke lige, på et tidspunkt laver du ikke lige whitelist på din server, fordi det freaker mig seriøst af. Jo, det gør jeg også. Okay, hvor er I henne? Fuck, det vil ikke tippe herover til mig. Jeg står op i træer. Ja. Jeg ved ikke, om det er en god idé for dig at tippe, for vi kommer aldrig hjem igen. Hvor ja. Bliv derovre. Jeg har sådan en waypoint, så... Det er jeg ikke. Der er lang vej. Kom. Så skal jeg ikke op herinde. Jamen jeg er ikke, så det hvor du er. Og jeg ved, jeg så et eller andet, så jeg leder bare videre. Så skal jeg bare sten her hos mit daglige hjem. Hey, jeg har fundet havet. Er det nogen der med mig? Med mig? Hej Sally. Hej. Er det nogen med mig? Vil du ikke være med til at lede over jungle? Nej, nu finder vi jo ikke hjem, der er herre. Jo, vi gør, vi har. Nej, men der er herre langt. Fuck, hvorfor I går så langt? Det vil være på opdagelse. Det er det også, ja. Anders, vil du med ind i junglen? Skal vi alle sammen få igen i junglen? Jeg så en swipe ude på vandet. Fuck, jeg kan ikke få det der dirt house ud af hovedet lige nu. Nej, det er også lidt. Den her episode skal altså hedde, creepy. Ja. Og det er så den anden. Det mest creepy, det ville være lige nu, hvis vi fandt en eller anden. Jeg fatter ikke, hvorfor vi ikke har opdaget det. Havde ret, og der er jo en plan. Jeg fatter ikke, hvorfor vi ikke har opdaget, at der ikke har været nogen inden. Fordi når jeg åbner serveren, så er vi alle sammen inden. Ja. Jeg har åbnet den ikke på noget andet. Er det seriøst? Vi skal altså ikke tage pis på hinanden. Nej, jeg har ikke. Jeg tager virkelig ikke pis. Jeg er Jeg tager ikke pis på jer. Og jeg har lige fået noget galt i halsen. Fuck, det er irriterende. Det er så creepy. Det er creepy at stejle alene. Hvordan fuck kommer man ud af sådan en faggot båd her? Ligesom når du kommer ud af en gris. Det lyder bare forkert. Jeg kommer nu, Emil. Jeg er på øje. Jeg skal ud af grisen. Jeg vidste edderne ikke, hvordan det kom ud, og så slog jeg på grisen, men så røg jeg af, men så døde grisen. Det var så trist. Sejltur gennem event. Du har vel ikke noget plugin? Du har vel ikke Herobrine plugin, hvis det er det, vel? Nej, vi er slet ikke en bucket server, det her. Okay. Fuck, det er creepy, det her. Og oh, fuck, er du egentlig? Jeg sejler bare. Jeg kan ikke lide det. Det kan jeg heller ikke. Vi er ikke bange, fordi det er jo kun et spil. Nej, vi er ikke bange. Vi er ikke bange, vi er bare... Når ting er creepy, man bliver ikke bange for dem. Det er bare sådan... Man bliver overrasket. Det er sådan spændende. Hvor sejler vi egentlig hen? Hvor igen? Jeg sejler efter dig, men jeg aner ikke, om du er drejet nogen steder. Jeg tager lige mit headset af, jeg skal lige tænke over noget. Okay. Det er sådan noget mystisk. Nej, men det er faktisk noget. Det har jeg gang. No. Som hvad fik jeg den aftensmad, I skal have i morgen? Det er sådan en stor tanke om mig. Åh, jeg kan simpelthen ikke få det ud i armen, hvad for noget mad skal have. Du sagde det bare lige ud, gjorde du ikke? Jo. Fuck, det er det, der er med creepy. Du burde gerne komme forbi nogle øer. Ja, det har jeg gjort. Sådan der. Nu har jeg tænkt. Over hvad? Fordi at jeg havde tænkt på at få Herobrine moddet, og der havde jeg læst et eller andet med, at han... Et eller andet på YouTube med, at han er jo Dirt Houses. Men det er ikke Herobrine, de plejer sit Redstone Lamps torch i dem. Bare roligt, det er ikke Herobrine. Herobrine, han er sgu ikke bare roligt. Det vil jeg også. Og jeg faktisk altid gerne vil kæmpe mod ham. Du har også set patchen, men jeg tror ikke, man kan vinde over. Jo, det kan man. Det er umuligt at vinde over. Nej, man kan godt. Man kan godt se de der patches, når de er fjernet. Jeg er altid lige vinde over ham. Fuck, det ser dumt ud, når man klikker F5 i en båd. Fuck, man. Jeg lige sådan faggot her. Så bare AK ud. Og så var de der stod landbimser, der var flyver over det ene. Er der bare ikke land, eller hvad? Ja. Anders, jeg holder lige stille, og så venter jeg på dig. Her kommer sejlene her. Det er en fine båd her. Kan du se mig? Hvor er I? Hvor er I ude at sejle? Wee, det var et rimelig længe nu. Jeg har ikke fundet noget land endnu. Måske skal vi prøve at tage et lille sommerhus helt derude. Skal vi ikke, Emil? Jeg kan finde dig.
Jeg kan se dig, Anders. Skal vi ikke lave et sommerhus der, hvor vi lander? Vinterhus. Så kommer vi jo aldrig. Jo, vi laver bare en togbane. Jeg har lige fundet ud af de der Extreme Hills. Eller hvad det nu hedder. Okay. Jeg elsker dem. De er så fede. Vil det ikke være en god idé, Emil? Så hakker vi sådan min hele vejen derud. Goddag. Jeg vil så også tænke på, hvor meget diamond vi får på den tur der. Når vi bare hakker fra dag 12. Ja, jeg er på vej. Den er lidt langsom om at starte. Fuck, du ser dum ud. Du bruger bare din arme helt vildt. Hvor lang tid tror jeg, at I sejler? Du bruger dine ben helt vildt meget. Kæft, det er let og lige. Nu overhælder jeg dig. Hvor lang tid tror I ude sejler? Det ved jeg ikke. Vi kommer ikke i hvert fald tilbage. Det er forløbigt. Ej, nu er det grønne. Vi skal finde et land i hvert fald. Og så bygger vi et hus der. Og så kommer vi tilbage til dig, Natasha. Ja. Er du begyndt at rejse hjem med Natasha? Ah, fækken, mand. Du sejlede hurtigt den her gang. Det kunne findes, at man kunne få en motor på og sådan noget. Det kunne være pisse awesome. Jeg skulle bygge sin egen båd. Ja, det kunne være mega fedt. Det er det, du har sådan en episode, hvor bare sejler sådan rundt omkring. Du røg ud af din båd. Nej, det gør du ikke. Hvad laver du, Natasha? Undskyld. Hvad laver du? Jeg tror lige, jeg står og kigger på noget unormalt, men okay. Kan du følge med, Emil, med min hurtige båd her? Jeg tror lige, mine øjne... Jeg tror lige, mine øjne, de fucker. Man kan faktisk sejle ekstremt hurtigt på sådan en her. Måske skulle også bare lave en by ude i vandet. Sådan en vandby. Det er også rimelig fedt. Jeg havde tænkt mig at lave en undervandsby. Nej, sådan oven på vandet. Kunne det være mega fedt? Der er sådan en kæmpe by oven på vandet. Atlantis. Bare mig eller overhæng. Ja, det synes jeg også lidt meget, faktisk. Emil hos mig, der fucker din mic altså lige nu. Ja, det gør han også lidt. Måske. Men kunne vi ikke egentlig gøre det? Det kunne faktisk være rimelig fedt. Og så lave den oven over vandet. Det er bare sådan en kæmpe by, hvor gulvet det er træ og sådan noget. Jo. Det kan vi egentlig begynde på et eller andet tidspunkt. Det kunne faktisk være pisse fedt. Bare langt ude i ingenting. Ja, helt fra vidt. Ja, helt fra vidt. Men I skal altså ikke tage mig hen til jer. Nej, det skal vi ikke. Nej, fordi så er det vi. Kommer vi aldrig tilbage igen. Jeg tror faktisk, jeg vil begynde at lave den. Lige når jeg kommer herover. Lige her. Så jeg sagde, du skal ikke ud og sejle, vel? Fordi så kommer vi aldrig tilbage igen. Jeg tror, jeg stopper lige her. Faggots. Nej, Emil. Jeg tror, jeg går på det der bjerg. Fordi jeg tror, de har set noget meget unormalt. Ellers så fucker mine øjne bare endnu mere. Okay, jeg har lidt working plan. Det er fordi, nu du har set noget, så... Nej. Og din mix fucker stadig lidt hos mig. Er du med på, vi gør det, Emil? Vi laver det der mega nu. Åh, fuck din mix. Jeg kan altså ikke forstå, hvad Emil han siger. Nej. Jeg begynder at lave det her med plankerne og det der over vandet. Det kunne være rigtig vildt. Ikke forstå, hvad jeg siger. Nu kan jeg. Det var bare lige fordi... Din mix den fucker bare helt vildt hos mig. Så, jeg begynder at lave det her med vandet. What? Der røg du ud af Minecraft. Jeg blev smidt ud af din server. Okay, jeg kan simpelthen ikke se ham. End of stream? Lol. Så er begyndt at bygge her. Jeg kommer nu. Der var et eller andet, jeg skulle fortælle, men nu har jeg glemt det. Jeg hader den her. Hvorfor? Den er uhyggelig. Jeg er gået i gang med at bygge. Natasha, du bliver bare der ved det der demo der, så vi kan hakke træ og sådan noget frem og tilbage. Jeg har skåret hele vejen væk. Nej, jamen det er godt nok. Det er lige med bare, der er træ og sådan noget. Så kan vi bare sige at putte frem og tilbage. Ja, er der. Der er de mørke træer. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvad for noget træ jeg bruger lige. Nej, nu bliver det nat. Ej, jeg kan ikke være ude. Okay, Emil, bliver du her, eller hvad så til Per, og det er over til Sally? Okay. Jeg ved altså overhovedet, hvor jeg er. Du bliver bare med det der vand der, fordi så bygger vi bare der. Sally vand, skriver jeg så. Sally vand. Hvad er det træ? Jeg ved ikke, hvad for noget træ jeg brugte. Jeg tror, jeg brugte det noget. Nej, hopper videre. Og hopper lidt mere. Jeg synes simpelthen, den er lidt for creepy. Hvor lang tager vi tilbage? Jeg hopper som en glad hopper. Hopper som en glad hopper. Hvor lang tager vi tilbage? Hvad fanden er det her? Åh nej, det var bare et tegkødt.
Kan du ikke hjælpe mig med at hakke lidt af det, Sally? Op på som min lader. Hakke noget det her. Har du en økse mere? Har du en økse mere? Men jeg har noget jern, hvis du laver en crafting table. Okay. Du har lige hugget noget træ. Giv mig noget. Nå ja, du kan lave. Jeg kan ikke lide det her map. Det er uhyggeligt. Det er virkelig uhyggeligt. Bare det her dirt house er det fucking fuldstændig op. Ja, det gør det virkelig. Og det fede er, det er bare, at der er ingen af os, der har lavet det. Må jeg bede om det her jern? Ja. Okay, jeg er ret sikker på, at jeg ikke har lavet det. Anders, du skal lige spørge dine venner om det. Jeg tror ikke, der er nogen derinde, fordi vi er jo selv, når vi er åbent, så er vi jo gået herind og spillet. Det er jo rigtigt. Hvordan fanden har de ville kunne komme ind? Der findes også hacker. Jamen, hvorfor vil de hacke vores YouTube-dæmmer? For sure. Var de ikke bøvs i optagelsen? Ja. Ja. Dejligt, man! Ja. Jeg vil bare overhovedet ikke gøre noget, fordi jeg er en pige herhjemme. Det var nice, ja. Hvor langt tager vi tilbage? Har vi overhovedet sat tid på det her? Okay. Ja. Jeg vil gerne lige sige, jeg fucker altså helt op, hvis der sker et eller andet. Jeg glemte at starte. Ej, nu kommer der en creeper. Creeper. Nej, fuck, det er det forkerte træ. Pytse bliver det bare sådan... Nej, det skal være sådan en kæmpe bog herude. Bare det her. Så synes jeg også, det skal være lavet stumpe. Nej, fordi det er jorden, det er gulvet, vi snakker om. Hvorfor bygger du så meget? Okay, jeg har en idé. Vi fjerner bare alt det der andet sted, og så bruger vi det her gode træ her. Det er der mest af, hvor Natasha hun er. Fjerner vi alt det her. Jamakke? Bruger vi det der fine træ der? Au! Jeg tror faktisk, de slipper på det, når din edderkop. Hvornår må I to være op? Så længe jeg ved det. Jeg ved ikke, indtil min mor, hun siger, skal gå i seng. Fuck, der er mange monster! Der er tre zombier og en creeper! Nej, nu er der to creeper! Hjælp! Nu er du bare begyndt at placere de der blocks. Hjælp! Nu er der tre creeper, tre zombier, tre creeper og et skelet. Nu er der kun en edderkop. Du er bare begyndt at placere de der blocks der igen. Nu forstår jeg, hvorfor jeg har intet liv, jeg glemte at spise. Okay, så bare placeret ud på den der sandblok, ja. Proceed. Så? Hvad er det, der rører ved mig? Der er noget, der bevæger mig. Giv mig lige din edderkop, men står sgu ikke, at jeg tager mig på røven. Relax. Jeg skal bare gøre det her mega stort, og så bare lave en kæmpe borg herude i stedet for. Det var meget federe. Ha' sådan en vandborg. Det har jeg ikke set nogen lave endnu. Der. Ude på vandet der. Også? Ja. Ja. Nå, vi laver det bare endnu større. Det ja, det dig, tror har du filmet det? Det er det, jeg mente. Nej. Du spurgte bare om der var. Nej, jeg mente, at der var lavet for video og sådan noget. Sådan noget. Vores let's play. Natasha, kommer lige tilbage igen og hakker noget træ. Vil du gerne give mig alle de der planker der? Giv ham så lige din økse. Den har jeg ikke lige før. Her, du kan lige få mit jern så. Og min sticks. Jeg skal bruge det til jernhakke træ. Jeg er nissen. Jeg vil godt lide at være nisse. Det er sådan et nuttet skin. Glemte du ikke at tage tid? Nej. Så tror jeg, vi skal stoppe nu. Det skal bare ikke sige slut nu. Det bliver en rimelig lang episode her. Hvad skal den her episode så hedde?
Vandeventyr. Nej, det var creepy. Creepy, det var den creepy. Sidste. Nej, fordi det var creepy. Også sidste episode. Det var ret. Vi ses så sådan. Super god dag. Ses. Husk at jeg kan falde ned i huller.